Vores næste er også i Sile, men det bliver her i Aalborghallen, hvor vi præsenterer en helt ny firma, der hedder By Karlov. Det er Luxury for Your Body and Mind. Det er hos By Karlov, som man kan møde her på messen, alt det man behøver til at få nyde fritiden i designerigt tøj og sportstøj, til også det hele til yoga og pilates. Man kan finde dem på nettet eller her i Europahallen. Vi præsenterer mærker som Karma Medju. Det er også Adidas, Stella McCartney designer. De elegante smykker, vi præsenterer fra By Karlov, er smykkemærket Asbit. I jeres goodiebag vil I se en lille hilsen fra By Karlov, hvor I kan se, hvor I kan finde dem på nettet, eller så kig over i Europahallen her efter vores show og slet bekendtskab med dem. Når vi skal beskytte os imod forårssolens første stråler, ja, så er det smart at lande i solbriller, vi præsenterer fra Profiloptik, som også har en stand hernede for. Profiloptik præsenterer det smarte brillemåde på vores catwalk, og her er det lokale tøj til softsport, præsenteret af By Karlov. Vi siger tak til By Karlov.